Alright buddy, mit navn er Mark Sander, jeg er personlig træner og sixpack specialist. I dag vil jeg lære dig de fire vigtigste ting for at få en sixpack og en sund krop. Tag det fra en, der har ofret sit sociale liv og brugt al sin tid på at spise broccoli og brunris ud af Tupperware. Gider ikke bruge al din tid på fitness. Kærlighed, helbred, business, venner. Der er en masse andre sjove ting at bruge sin tid på. Derfor handler det om at finde ud af, hvor meget tid skal jeg putte i for at få maksimale resultater tilbage. Vand, det koger ved 100 grader, og det er præcis det samme med din krop. Når du har lavet bestemte key løft, jamen så skaber du muskelvækst, og så er det minimalt, hvor meget du får ud af at lave ekstra øvelser. Nummer 1. Intermittent fasting er det allermest effektive til dig, der gerne vil have en sixpack. Det øger væksthormon, det øger fedtforbrænding, det holder dit insulinniveau lavt. Og der er utallige studier, der viser, at fasting er sindssygt godt for hjernen, fordi du vil ikke kun have en sund krop og en stærk krop, du vil også godt være skarp heroppe mentalt. Den her verden, den er ikke for sjov. Du skal kunne være skarp, du skal kunne tænke hurtigt, du skal kunne reagere hurtigt, og det er der fasting kommer ind i billedet. Ved at kigge på vores forfædre, jamen de stod ikke op og spiste Kellogg's med mælk til morgenmad. De spiste først senere på dagen, fordi de som regel tog ud og jagtede, og så havde de et festmåltid senere. Så ved at kigge på vores forfædre, så giver det langt mere mening i forhold til, hvordan du bør spise og hvornår du bør spise. Ser du, når du ikke spiser, får kroppen tid til at reparere sig selv. Det er noget, der hedder autofagi. Det er, hvor den nedbryder ødelagte celler, skyller dem ud. Det er derfor meget vigtigt, at du drikker vand nok under din fasting, og du får de rigtige vitaminer og mineraler under fasting. Fordi mineraler og vitaminer afbryder ikke din fasting. Kalorier afbryder din fasting. Men der er visse mineraler, der er super vigtige under din fasting. Himalaya-salt blandt andet er super vigtigt for at binde væsken til kroppen. Magnesium er super godt for dit hormonniveau. For at få en sixpack og en flot og sund fysik, så skal du lave bestemte key løft og trigger muskelvægt de rigtige steder. Du gider ikke bruge masser af timer i fitness, du vil gerne bruge 2-3 gange om ugen af 30 minutter til en time. Det er det magiske tal, hvor du laver de rigtige øvelser med den rigtige intensitet for at få mest muligt ud af din træning. Og altså 1-2 dage om ugen, der har du 10 dage, der går du fuldstændig amok, æder mig at bue i lange baner, drikker alkohol, gør hvad end du har lyst til, slå dig løs. Studier viser, at det faktisk er sundt for kroppen at have en dag om ugen, hvor du går amok og ikke tænker på kostplaner og muligt andet. Så have 1-2 dage om ugen, hvor du går fuldstændig amok og spiser lige hvad hjertet begærer. Jeg er personlig fan af marabu, chokolademus, spiser det i lange baner. Du kan sagtens spise chokolade, du kan sagtens spise marabu, du kan sagtens spise alle de her ting. Det er ikke det, der kommer an på. Det kommer an på kalorieunderskud. Når du lægger et kalorieunderskud, det er der, du forbrænder fedt. Det er der, du kommer af med et overflødigt fedt. Så når du kommer til mad, så vil du gerne have en rigtig makrofordeling af fedt, protein og kalorier. Du vil gerne spise casein, langtidsoptagende protein, på de rigtige tidspunkter. Det vil øge din testosteron og din muskelvækst og dit overall helbred og glæde. Du vil gerne spise lean protein på de rigtige tidspunkter. Og strækkeligt med grønt, fordi kål, broccoli blandt andet, er noget af det allermest effektive til at fjerne frie radikaler. Frie radikaler skaber stress. Frie radikaler øger din østrogen. Østrogen vil du aldrig have meget af. Østrogen er det kvindelige hormon. Når du har for meget østrogen, så begynder du at opføre dig som en lille bitch. Din pølseende er selvfølgelig meditation. Når du mediterer, så træner du din lykkemuskel. Hvad har det betydning for dig? Jo, din lykkemuskel den er skyldig, om du er glad eller ej. Når din lykkemuskel er meget stærk, når du har trænet den, når du har motiveret den, jamen så er du glad mere af tiden, og du er gladere, end du var før. Hvis du har lyst til at blive en græsgud, få en sixpack, så gå ind på sanderfitness.com, skriv dit navn, skriv dit nummer, så ringer jeg til dig. Vi tager en snak om, hvordan jeg kan hjælpe dig. Og jeg har lige nu 50% på programmet. Men det er ikke det, der er vildt. Jeg føler, at alle fortjener en sixpack. Derfor kan du lige nu få mit maveprogram helt gratis. Det eneste, du skal gøre, det er at skrive græsgud i kommentarfeltet og synes godt om det. Jeg sender det til dig med det samme. Mark Sander, Sander Fitness, vi ses!